Har du hørt om den nye tendens inden for stemmebrug? Ja, det er bare så sejt og sexet at knirke. Det er som om alle skal gøre det. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg ved ikke rigtig. Det er lidt sejt at begynde at knirke, ikke? Jo, det lyder sådan lidt dovent og lidt tilbagelænet. Ja, jeg gjorde også helt automatisk sådan her, ikke? Ja, det er faktisk rigtigt. Det er meget tilbagelænet. Jeg er lidt cool. Ja. Altså, det er svært ligesom at få noget volumen på, altså, hvis jeg skal snakke sådan her hele tiden. Men, ellers er det meget rart. Men det lyder også, som om du har været til en rigtig god fest i går, ikke? Ja. Som om jeg lige har stået op. Og måske var du til en koncert, sådan en undergrundskoncert i nat, klokken 3. Lidt for meget druk, lidt for meget røg og lidt for lidt søvn. Lige præcis, ja. Det var meget fedt. Ja. Det, der grundlæggende sker, er, at der ikke er nok tryk under stemmelæberne. Sådan så modstanden i stemmelæberne, den bliver lidt for høj, og så kan man høre den her boblen. Så der er ligesom stemmelæber her, og så kommer der luft nede under, som gør, at stemmelæberne de går i vibration. Og nu er der så ligesom lidt for lukket, så der kun kommer sådan nogle små blob ud af luft ad gangen. Det er en tendens, der har været under udvikling i længere tid. Altså alle knirker i højere eller mindre grad. Men jeg tror, at unge kvinder i dag har taget det på for at lave en identitet, altså hvor de viser, at de identificerer sig med for eksempel kendte unge kvinder eller andre kvinder i uddannelsesmiljøet eller i musikverdenen eller i DJ-miljøet, som knirker. Så er det en måde at vise, at jeg vil gerne være ligesom hende, eller I skal opfatte mig på samme cool og lidt urbane måde. Konsekvenserne kan være, at knirk er ikke den mest hensigtsmæssige måde at bruge sin stemme på. Man bruger ikke anatomien på den måde, som den er bedst indrettet til at blive brugt på. Det kan gøre, at man bliver træt i stemmen, hvis man knirker meget, og derfor kan komme til at kompensere ved at bruge nogle andre muskler omkring stemmen til at for eksempel lave en kraftigere stemme, hvis det er det, man har brug for. Og det kan potentielt irritere stemmen og give nogle problemer på sigt, især når man bliver ældre. Det kan for eksempel være, at man mister stemmen, at man bliver hæs, at man bliver irriteret i stemmen. Man kan for eksempel komme til at rømme sig mere, og man kan skade de fine slimhinder, som er på stemmelæberne. Og det er nok også noget, du vil kunne mærke, hvis du har et meget stemmekrævende erhverv. Især der, ja. Så hvis du nu er skolelærer eller underviser af anden art, eller du er tv-vært eller radiovært, jamen så er det ret vigtigt, at du passer på din stemme, at du er opmærksom på, hvordan du bruger den, for netop ikke at komme derud, hvor du på et tidspunkt måske bliver hæs eller mister stemmen, eller på en eller anden måde får skadet den. Ja, lige præcis. Jeg synes egentlig, det er sjovt, at knirk overhovedet er blevet en tendens. At det er den, man har valgt at illustrere noget på. For der er mange, der ikke rigtig kan høre det. I modsætning til for eksempel ungpige-læspet, hvor du har det her læsp helt fremme i munden, og så snakker du på den her måde, især T og S. Meget tydeligt, ikke? Ja, det er meget tydeligt, og man kan næsten altid høre, at folk de anstrenger sig lidt for at gøre det. Og på et tidspunkt, så bliver det ubevidst. Så gør du det bare, fordi sådan lyder du. Og så har du lavet et billede af dig selv, om at sådan her er min stemme. Ja. Men det er også noget, du kan tillægge dig bevidst. Altså, der var også en periode, hvor alle kvindelige ledere, de skulle have en lidt dybere stemme for at få autoritet, og de ville kun brænde igennem, og man ville kun tage dem alvorligt, hvis de lige lagde stemmen en oktav ned, hvilket er sindssygt meget. Det har man så mere eller mindre gået væk fra, tror jeg. Fundet ud af, at det er virkelig uhensigtsmæssigt at presse stemmen til at lyde anderledes. Også fordi folk kan mærke, at du presser din stemme hen et sted, hvor det ikke er naturligt. Ja. Det der ved knirker, det er jo en naturlig ting, faktisk. Ja. At mange af os gør. For eksempel, hvis vi skal signalere, at vi er færdige med en sætning, og så kan vi lige gå ned og knirke, og så er det den næstes tur. Så skal vi lige prøve at illustrere knirk? Det synes jeg. Er du god til at knirke, tror jeg?